Du lytter til Boligkvarteret, en podcast, der formidler aktuelle tendenser på boligmarkedet. I dette afsnit som en udvidet udgave på grund af energikrisen. Podcasten er produceret af Partner Content i samarbejde med Boligsiden.dk og sponseres af kommercielle samarbejdspartnere, som er blandt deltagerne. Elpriserne stiger, varmeregningen er høj, og med økonomisk usikkerhed i en tid med krise og krig, så er det nødvendigt at fokusere på, hvordan man kan spare energimæssigt. Det kan vi alle sammen blive enige om. Men hvordan gør man det så egentlig på den bedst mulige måde? Hvordan sparer vi på varmen? Hvordan sparer vi på el? Vi skal kigge på energibesparelser i dag på Spareråd for Husholdningen, og jeg er så privilegeret i dag at have besøg af Mathilde Grøn Bjørnebo, ansvarlig for Energistyrelsens borgerrådgivning på Spar Energi. Velkommen. Tak. Og jeg er desuden glad for, at jeg som vanligt også har besøg af Birgit Ditz, kommunikationsdirektør hos Boligsiden. Velkommen til dig. Tak. Jeg hedder Søren Vejby. Velkommen til podcasten Boligkvarteret. Birgit, jeg kan godt tænke mig at starte med dig. Jeg er sådan lidt spændt. Måske burde jeg være lidt urolig eller bekymret. Altså, der sker ting og sager på boligmarkedet lige nu. Kan du sådan trække de store linjer op for os? Der sker virkelig meget på boligmarkedet lige nu. Og vi har været igennem en periode, hvor renten er steget rigtig meget. Vi har en inflation, der er høj. Du har selv nævnt, at elpriserne stiger. Alt er bare gået amok. Og der er også en konsekvens på boligmarkedet. Det kan vi se. Der har været talt meget om, hvordan det her vil påvirke boligmarkedet. Og nu har vi så de første tal fra Boligsiden, der viser, at der faktisk er en målbar konsekvens på boligmarkedet. Det synes jeg, vi skal tale lidt mere om, også fordi, og ikke fordi det skal handle om mig, men alligevel, de huse, som min kone kigger på, de falder altså lidt, så spørgsmålet er, skal man købe, eller skal man sælge lige nu? Men lad os lige vende tilbage til det lidt senere i udsendelsen, så kan jeg godt tænke mig at tale med dig, Mathilde. Så vi skal kigge på Spareråd for Husholdningen, og I har lavet 4 spareråd for husholdningen. Kan du fortælle mig lidt om, hvad de er? Ja, altså man kan sige, at som det også lige blev fortalt, vi er jo i en situation, hvor der er stigende energipriser, og folk søger meget efter, hvordan kan de lige tage toppen af varme- og elregningen. Og derfor har vi fra Energistyrelsens side kørt ud med en stor kampagne, hvor vi løbende opdaterer med aktuelle spareråd. Og det, jeg gerne vil snakke om i dag, det er så de 4 spareråd, som vi kommer til at køre ud med her hen over efteråret og vinteren. Og de 4 spareråd, jamen det handler dels om at skrue ned for temperaturen. Det handler om gode udluftningsvaner. Så er det, at vi skal spare på det varme vand. Og endelig så er det, hvordan man kan finde nogle besparelser i sit elforbrug ved at blive opmærksom på sit elforbrug. Godt. Det er jo meget konkrete råd i virkeligheden. Men hvis vi lige går lidt ned i dem, for nogle gange kan man godt sige, lad os tage det første her, skrue ned for temperaturen. Hvor meget skal man skrue helt ned, eller hvad skal man gøre? Altså det kommer jo meget an på, hvilken situation man selv står i, også rent økonomisk. Fordi at når vi kommer til, hvilken temperatur man har i hjemmet, jamen, så er det jo også meget individuelt, hvordan man egentlig vil have det, og hvor vigtigt det er for en at spare. Men man kan sige, at varmeregningen, de er steget rigtig meget. Det er nærmest uanset, hvilken opvarmningsform du har. Der er nogen på fjernvarme, der ikke har oplevet store stigninger, men derudover er det både, hvis man opvarmer med gas, olie, eller el eller varmepumpe, at der faktisk har været stigninger på, hvad det koster at varme op. Og det mest effektive greb til at sænke ens varmeregning, det er simpelthen at skrue lidt ned for temperaturen derhjemme. Ned til hvor meget så? Fordi normalt har man vel det omkring 21-22 grader, tænker jeg, ikke? Ja, det er i hvert fald det, vi sådan teoretisk siger, man har. Ja. Det er jo, altså, der er en del undersøgelser, der viser, at ofte ligger temperaturen i hjemmene faktisk et godt stykke derover. At det kan godt være lidt op i 20'erne. Mm-hmm. Især hvis man har et lidt nyere og meget velisoleret hus, så ligger temperaturen faktisk ofte måske på 3-24 grader derhjemme. Ja. Og det er måske ikke helt nødvendigt, når vi står i en energikrise, at man varmer hjemmet op til 24 grader. Men hvis vi går hen og kigger i den anden ende af skalaen, jamen, så bør man ikke opvarme til mindre end 18 grader, fordi så kan man simpelthen komme ud i problemer med fugt. Okay. Så nu taler du faktisk ren energi, ikke noget med, hvad der er sundt, men jeg siger, hvis det bliver for koldt, så er det simpelthen heller ikke smart. Nej, så er det simpelthen skadeligt, eller kan være skadeligt for bygningen, eller det bliver sværere at holde en passende fugtighed i bygningen, hvis man får temperaturen for langt ned i de områder, eller i de dele af huset, man befinder sig i. Så altså, normalt vil vi jo
hvis der ikke er energikrise, anbefaler, at man havde sådan 20-21 grader. Nu hvor, hvis man gerne vil spare mere på varmeregningen, jamen, så vil vi anbefale, at man holder et sted mellem 18 og 20 grader i hjemmet. Okay, det er jo sådan set også lidt under det, som de fleste har, tænker jeg. Ja, det for rigtig mange vil det være at sænke temperaturen lidt. Men der er jo også rigtig meget, man kan gøre. Altså, vi har også ofte vendet os til, at når vi går rundt derhjemme, jamen, så har vi måske bare en lille t-shirt på og bare fødder. Så bare det at tage et par hjemmesko på, eller en lidt tykkere trøje, jamen, så føles det jo også meget mere komfortabelt at have et par grader køligere i hjemmet. Og det er jo ikke fordi, at vi opfordrer folk til, at man skal gå rundt og fryse. Man skal jo også mærke efter. Men man kan gøre rigtig meget ved sin påklædning i forhold til, hvordan man opfatter, hvor varmt et rum er. Og kan man med fordel sådan skrue lidt op og ned for temperaturen, eller er det godt at holde den på nogenlunde sådan det samme hele tiden? Altså som udgangspunkt kan det være meget praktisk at holde det rimelig konstant, fordi at der sker det, når du sænker temperaturen, jamen, så køler du ikke bare luften i rummet ned, men over tid køler du også alle overfladerne ned, altså vægge og møbler osv. Ja. Så det vil sige, fra at du hæver temperaturen, jamen, så går der et stykke tid, før du rent faktisk har varmet det hele op igen, så du har egentlig et ekstra forbrug i den der genopvarmning af rummet. Så hvis man ønsker at sænke temperaturen i et stykke tid, jamen, så skal det være over længere tid. Altså jeg vil ikke gøre det bare fordi, at man lige var væk i nogle timer. Men hvis man for eksempel skal på en forlænget weekend eller sådan noget, så kan der godt være en pointe i at sænke temperaturen lidt der. Ja. Og jeg så holde den nogenlunde på samme niveau. Ja, og så en anden god pointe er også, at når vi kigger på varmesystemet, så er der nogen, der tænker, jamen, hvis jeg lige slukker en radiator, jamen, så sparer jeg nok lidt på varmen i det her rum. Men for langt de fleste varmesystemer vil det faktisk betyde, at det fungerer dårligere. Så du vil ikke rigtig have en besparelse, du vil bare have en dårligere opvarmning af rummet. Så det kan en rigtig god huskeregel er at stille termostaterne ens i de varmezoner, du har i hjemmet. Og så bare et lille spørgsmål, som er lidt personligt, fordi hvis nu man godt kan lide at sove i et koldt soveværelse, men har brug for, at der så er varme i de andre rum, hvad gør man så? Altså noget med at lukke døren ind til det, og sørge for at isolere det rum, eller? Ja, det er faktisk så simpelt. Altså det er meget vigtigt, hvis du har forskellige temperaturer i forskellige rum, jamen så luk døren. Fordi ellers, hvis du for eksempel har et soveværelse ved siden af en stue, og du har et par graders forskel, og kun har skruet ned for radiatoren i stuen, og stadig har døren åben, jamen så vil radiatoren i stuen hele tiden arbejde på også at varme dit soveværelse op. Så reelt set vil det bare betyde, at radiatoren i soveværelset ikke bliver brugt overhovedet, men at dem i den anden zone, eller inde i stuen, skal arbejde mere. Ja, okay, så der sparer man heller ikke noget, hvis man... Så husk at lukke døren mellem kolde og varme rum. Det er rigtig godt. Det her det er podcasten Boligkvarteret. Jeg hedder Søren Vejby, og i dag har jeg besøg af Mathilde Grøn Bjørnbo, ansvarlig for Energistyrelsens borgerrådgivning på Spar Energi, og Birgit Detz, kommunikationsdirektør hos Boligsiden. Og så kommer vi lige, det er jo ret interessant det her, fordi vi skal sørge for, at temperaturen er lav, og den skal være nogenlunde på samme niveau hele tiden. Og så er det andet råd, I har gode udluftningsvaner. Og hvordan hænger det egentlig sammen med, at vi skal have en god temperatur, sådan en jævn temperatur i hjemmet? Ja, altså det kan godt virke lidt selvmodsigende, at vi siger, at man skal spare på varmen, og samtidig siger, husk at åbne vinduerne og lufte ud, fordi at så taber du noget varme der. Men faktisk, når vi har lavere temperatur i huset, er det ekstra vigtigt, at vi holder fast i nogle gode udluftningsvaner. Fordi der er jo det med fugt, at jo varmere luft du har, jo mere fugt kan luften indeholde. Nu bliver det lidt teknisk. Så når du køler ned, jamen så kan luften ikke indeholde så meget fugt, og dermed får du mere fugt på vægge og så videre, så du kan faktisk risikere at få skimmel og sådan noget. Det er også derfor, vi ikke anbefaler, at man går under 18 grader. Men når du har lave temperatur, eller i det hele taget i løbet af vinteren, er det rigtig vigtigt, at du husker at få luftet ud, så du stadig har et godt indeklima. Måden man så kan gøre det, så man ikke taber varmen, det er at sørge for at lufte ud i kort tid ad gangen, ofte og med gennemtræk. Fordi at der sker det, hvis du har et vindue stående åben i længere tid, eller en lille smule på klem, jamen så siver luften ind, og så
kan den køle overfladerne af. Så det vil sige, at du skal faktisk bruge rigtig meget energi på at varme rummet op igen. Hvorimod, hvis du lufter ud i maks 5 minutter, bare med fuld gennemtræk, jamen så køler du ikke overfladerne, du skifter bare luften. Så det er simpelthen den mest energieffektive måde at lufte ud på, hvis du ikke har et ventilationsanlæg med varmegenvinding. Udmærket. Nu spørger jeg måske lidt dumt, men altså, skal jeg så slukke for mine radiatorer, når jeg lufter ud, eller det vil jeg jo gøre, men er det dumt, eller hvad? Nej, altså som udgangspunkt er det en rigtig god idé. Og vi vil også anbefale, at du faktisk, hvis du har mulighed for det, slukker for radiatorerne lidt før, for der er ingen grund til, at de sådan varmer fuldt op, lige inden du skifter luften ud. Grunden til, at man skal huske at slukke radiatoren, det er jo fordi, at hvis vinduerne står åbne i længere tid, jamen, så skal de arbejde rigtig hårdt for ligesom at opveje den kolde luft. Man kan godt, hvis man sørger for at lufte ud i absolut maks 5 minutter, lade radiatorerne være tændt. Men for det meste, så vil man jo lige åbne vinduerne, og så måske gå i gang med noget andet. Og så kan det godt være, at den lige smutter en lille smule. Så som udgangspunkt er det en rigtig god idé at lukke for varmen, inden man lufter ud. Og så bare for lige at summere op, sørg for, at man ikke har vinduerne åbne for lang tid, så overfladerne simpelthen bliver kølet ned. Ja. Okay. Hvis vi nu skal gå videre til punkt nummer 3, som handler om at spare på det varme vand. Det har jeg jo egentlig altid hørt, man skal. Men konkret set, hvad betyder det så? Det kortere bade, eller hvad? Ja, altså der er jo mange måder, man kan tilgå det her med at spare på vandet. Men klart det største forbrug ligger når du går i bad og tager et varmt bad. Og faktisk så fylder det rigtig meget i varmeregnskabet. Altså sådan gennemsnitligt set, så er det omkring 1/3 af varmeregningen, der går til opvarmning af varmt brugsvand. Så hvis du kan cutte noget af dit bad, jamen, så kan det gøre en rigtig stor forskel. Ja. Altså for eksempel, hvis vi forestiller os, at vi har en familie på 4 personer, som måske tager et bad hver dag. Jamen, hvis de bare hver kan cutte 2 minutter af deres bad, så vil det sådan gennemsnitligt spare omkring 5.000 kroner om året med de nuværende priser. Så ved lige at tage lidt kortere bad, så er der faktisk rigtig meget at hente på varmeregningen. Hvis der ikke er så meget tid at cutte af bad, så er der jo også andre ting, eller knapper, du kan dreje på, kan man sige. Altså, du kan vælge at tage en lille smule koldere bad. Du behøver ikke stå og have det iskoldt, men bare lige et par grader ned kan faktisk også gøre en forskel. Og så kan du også justere på, jamen, hvordan er dit vandtryk i bruseren? Altså har du skruet helt op, så vandet bare fosser ud? Eller kan du i virkeligheden klare dig med en lidt blødere stråle, fordi så bruger du også mindre vand. Men det er jo dejligt med de der varme, lange bade, ikke? Jo, det er dejligt, men med de priser, vi har lige i øjeblikket, må man sige, det er en lidt dyr luksus. Det er en dyr fornøjelse. Ja, det kan være, man skal tænke lidt på det. Okay, så det er faktisk primært badene, vi skal kigge på, når det handler om at spare på det varme vand. Ja, altså der går selvfølgelig også noget andet til for eksempel at vaske hænder, hvor du kan vælge at vaske hænder i koldt vand i stedet for varmt vand. Det har ikke den store indflydelse på, hvor rene hænderne bliver. Der er sæben meget vigtigere end temperaturen på vandet. Så der kan man jo hente lidt, men det er klart badene, der gør den store forskel. Vi kigger på energibesparelser i dag på Spareråd for Husholdningen. Jeg har besøg af Mathilde Grøn Bjørnebo, som er ansvarlig for Energistyrelsens borgerrådgivning på Spar Energi. Så skal vi til det her med at spare på vores elforbrug. Det er råd nummer 4, og det er måske lidt mere teknisk, tænker jeg. Der er mange ting, man kan spare på her, og hvad er det primært, man skal kigge på, når man skal spare elforbruget? Ja, altså elforbruget er noget mere komplekst end varmeforbruget. Altså man kan sige, når vi kigger på varme, jamen, så er det, du kan skrue ned for varmen, du kan kigge på dit varmebrugsvand. Men elforbruget er bare fordelt ud over rigtig mange forskellige poster, og det kommer også rigtig meget an på, hvordan din hverdag ser ud, hvor dit elforbrug ligger. Men det vi anbefaler er, at man egentlig går ind og kigger på sit eget elforbrug og siger, jamen, hvor er det, jeg har et forbrug henne, og hvor vil jeg kunne finde en besparelse. For eksempel er der jo nogen, der vil kunne finde en besparelse på en tørretumbler, men hvis du ikke har sådan en, jamen, så er det måske nærmere på madlavning eller underholdning. Men man kan ligesom sige, at der er sådan 4 store poster, der går igen med elforbruget. Og hvis vi tager den første. Ja, lad os gøre det. Hvad er det? Det er underholdning og tv, som fylder en god portion af de flestes elforbrug. Ja. Og der
der er det igen meget an på, jamen, hvordan finder du din underholdning? Fordi der kan faktisk være rigtig meget at spare på, hvilken kilde til underholdning du vælger. En god grundregel, det er jo mindre skærm, jo mindre forbrug. Og det gælder både i forhold til størrelsen på skærmen, men også i forhold til hvor ofte du bruger skærmen, kan man sige. Men hvis vi nu kigger på et fjernsyn, helt konkret i forhold til størrelse. Hvis du har et mindre fjernsyn, sådan under 45 tommer, og du ser cirka 3 timer dagligt, så vil det koste omkring 350 kroner om året. Okay, ja. Hvis du derimod har et større fjernsyn på over 60 tommer, så kan det komme helt op og koste 1000 kroner om året for 3 timer om dagen. Så det er jo 3 gange så meget cirka. Og hvis nu man så kigger på det her med at være en familie, hvor der sikkert måske er nogle børn, og nogle gange også nogle voksne, som godt kan lide at game og bruge noget tid på det. Kan vi prøve at gå lidt ned i PlayStation, PC, gaming i det hele taget? Hvor dyrt er det? Ja, altså, og det varierer også utrolig meget alt efter, hvordan du finder din underholdning. Altså blandt de mere strømslugende underholdningsformer, der har vi sådan noget som spillekonsoller, hvor at, hvis du spiller 2 timer dagligt, så hen over et år, der koster det et sted mellem 150 eller 800 kroner, alt efter hvilken type du har. Så der kan man jo også godt sige, at der kan man finde et eller andet. Hvis man går over, og i stedet for at bruge spillekonsollen, bruger en gamingcomputer, så er vi også op i de her 800 kroner om året for 2 timer dagligt. En almindelig PC, der vil det være cirka det halve. Der er vi nede på omkring 400. Og hvis du går ned i en bærbar, så er det kun 120 kroner om året for den samme underholdningstid. Hvis du så går skridtet længere ned og bruger sådan en tablet, så kan du faktisk komme helt ned på, at det koster 24 kroner om året at oplade den en gang om dagen. Så der kan være rigtig mange penge at hente ved at overveje, hvilken skærm er det egentlig, jeg henter min underholdning fra. Vask og tørring, sagde du, var også en del af det. Og det er klart, hvis man ikke har en tørretumbler, så bruger den jo ikke energi. Men hvis man nu har både en vaskemaskine og en tørretumbler, er der nogle ting, man kan gøre her? Ja, altså den allerførste ting, hvis vi starter fra, at man smider tøjet til vask, så kan du overveje, smider du rent faktisk tøjet til vask, fordi det har brug for at blive vasket, eller smider du det til vask, fordi nu har du haft det på, og det plejer du at gøre. Der er rigtig mange, der egentlig bruger det at vaske som en slags nulstilling af tøjet, men ikke rigtig tager stilling til det, og der betyder jo, at vi vasker rigtig meget, vi rent faktisk ikke har behov for at vaske. Så det er det første sparetip. Godt tip. Ja. Ofte kan du egentlig bare hænge tøjet op og lufte det, og så vil det være fint til at have på igen. Derudover så kan det være en fordel at vaske ved lavere temperaturer. Der kan være rigtig meget at hente. Hvis du kan halvere temperaturen fra for eksempel 40 til 20 grader, så er det en 55% af strømforbruget, du sparer faktisk. Så det kan gøre en forskel. Så kan du sørge for, at du fylder vaskemaskinen, før du kører den. Altså at man ikke kører for mange halve maskiner. Så hvis den kun kører 2 gange om ugen i stedet for 3 gange om ugen, så har du sparet en tredjedel af dit elforbrug til vask lige pludselig. Og så er der, hvordan man tørrer tøjet, når det så er blevet vasket. Og vores klare anbefaling er jo, hvis du har mulighed for det, så hæng det op. Altså allerhelst udenfor, eller i en tørrekælder, eller sådan et eller andet. At tørre tøj i stuen kan godt være problematisk, netop som vi talte om tidligere, på grund af fugt. Så skal man være meget opmærksom på, at man får luftet grundigt ud mange gange dagligt. Men tørretumbleren er en af de helt store elslugere. Altså det, at den kører et par gange om ugen, kan hurtigt koste langt over 1000 kroner om året. Så der er noget at hente, hvis man kan springe tørretumbleren over. Hvis du er nødt til at bruge tørretumbleren, og det kan man jo godt være i situationer, hvor man er, så er det rigtig godt at tænke over, at tøjet er blevet grundigt centrifugeret, så du har fået så meget vand ud som muligt. Det er rigtig godt, at du får renset fnugfilteret på tørretumbleren hver gang, fordi ellers så sidder det og gør, at den skal arbejde meget hårdere for at tørre tøjet. Og så er det rigtig godt, at du ikke overfylder din tørretumbler, for det er jo rent faktisk den frie luft, der er i tørretumbleren, der gør, at man kan få fugten ud af tøjet. Så det var lige nogle hurtige råd til vask og tørring. Det er nogle gode råd, så det her fnugfilter her, det skal jeg lige huske. Og så det her med at fylde vaskemaskinen op, men ikke overfylde tørretumbleren. Det lyder jo simpelt, men altså, ja, jeg kan godt lige optimere lidt her, tror jeg.
Ja, og det er jo netop det, der er med elforbrug, at det er rigtig mange små vaner og små justeringer, der egentlig kan gøre en forskel. Og det er også derfor, at det altså er lidt mere komplekst, når vi kommer ind i elforbruget, fordi at udover hvis du selvfølgelig kan lade helt være med at bruge en tørretumbler, og du brugte den meget før, så er der ofte et par 100 kroner at hente hister her, men der er langt imellem de helt store energibesparelser, så det er mere mange begge små, når man gerne vil finde besparelser i elforbruget. Hvad så, hvis jeg går ud i køkkenet her? Altså, der er både selve madlavningen her, og der er selvfølgelig også mit køleskab, min fryser. Ja. Altså, kan vi kigge lidt på det også? Eller er det ikke det store? Jo, og det er netop de to næste poster, man kunne tage. Det er køl og frys, og det er madlavning. Hvis vi starter med køl og frys, at det er faktisk ofte en af de allerstørste poster på elregningen. Mm-hmm. Men det er også et af de steder, hvor det kan være lidt svært at finde nogle meget store besparelser, fordi at det er jo de færreste, der har lyst til at leve uden et køleskab og en fryser, og det er heller ikke det, vi sådan umiddelbart går ud og anbefaler. Men der er stadig nogle små ting, du kan gøre hister her. Altså, du kan starte med at sørge for, at du har den rigtige temperatur i køleskab og fryser. Der anbefaler vi, at man har 5 grader i køleskabet og minus 18 grader i fryseren. Og det er simpelthen fordi, hvis du gør det koldere, jamen så bliver det dyrere at have et køleskab stående og køre. Man kan også kigge på, hvis man har et meget, meget gammelt køleskab eller fryser, jamen så kan de godt have et forbrug, der er rigtig stort. Så der kan det være godt, hvis man kan anskaffe sådan et lille sparometer eller en lille elmåler, så man rent faktisk kan se, jamen er forbruget i mit køleskab rigtig højt. Og vi har også nogle værktøjer inde på vores hjemmeside, sparenergi.dk, hvor man kan gå ind og simpelthen må regne på sine apparater og sige, jamen har jeg et højt energiforbrug her i forhold til, hvad jeg kunne opnå med noget. Og det er måske meget godt, at vi lige tager den. Altså sparenergi.dk, der kan jeg gå ind og få mere information omkring alle de ting, du taler om her. Ja. Sparenergi.dk, det er simpelthen vores borgerrettede rådgivningsside, lavet af Energistyrelsen, hvor vi har gode råd om, jamen, både som vi snakker om her i dag, adfærd og gode energispareråd, men der er faktisk også ting som, hvordan energirenoverer jeg mit hus, og kan det betale sig at skifte mine vinduer, og der er oplysninger om tilskudsordninger, alt muligt godt. Vi har prøvet at samle alt, hvad du har brug for at kunne samle eller kunne spare på dit energiforbrug inde på den her side. Vi går videre til det næste så, for det er jo så decideret madlavningen. Hvad skal jeg være opmærksom på her? Ja, altså en af de helt store poster i madlavning, det er ovnen, som bruger rigtig meget el. Og nogle steder, så kan man godt finde nogle gode alternativer til at bruge ovnen. Altså for eksempel, hvis du skal riste brød og gøre det på en brødrister i stedet for at tænde din ovn, så kan du spare op til 90% af elforbruget. Så der er virkelig noget at hente der. Mikrobølgeovnen er også langt mere effektiv end en ovn. Så hvis du for eksempel har nogle rester, en lille portion fra dagen før, du skal have varmet, jamen så er det langt billigere at gøre det i mikrobølgeovnen, end det er at gøre i ovnen. Derudover så er der sådan nogle, som måske giver lidt sig selv gode råd. Altså når du koger vand, jamen så kan det, medmindre du har induktion, så er det en rigtig god idé at gøre det i en elkedel. Og når du laver mad i en gryde, jamen så husk at lægge låg på. Det sparer faktisk 50% af elforbruget. Bare den lille handling og lægge låget på. Ja. Der er mange ting, jeg kan forbedre her. Det er godt. Ja. Det er rigtig godt. Er der andre ting, vi kan kigge på? Opvask for eksempel? Opvask, det er jo også et sted, hvor man bruger en del energi. Altså det koster også hurtigt 1.000 kroner hvert år at have sådan en opvaskemaskine kørende et par gange om ugen, eller 5 gange om ugen. Så noget, man kan være opmærksom på her, det er for eksempel at sørge for at fylde opvaskeren, inden du kører den, at det ikke er en vane, du bare kører den hver dag, hvis den ikke er fyldt. Så kan du hurtigt spare noget der. Du kan også kigge lidt på, hvilket program du vælger. De fleste opvaskemaskiner har det, der hedder et eco-program, hvor at den bruger mindre strøm, så det vil være en god idé at vælge. Og noget, man også kan kigge på, er, hvornår man kører den, fordi at elprisen er ikke den samme over hele døgnet. Og rigtig mange danskere har det, der hedder variabel elpris. Det vil sige, at de betaler noget andet for at bruge en kilowatt-time kl. 12, end de bruger
betaler for at bruge 1 kilowatt-time 5 om eftermiddagen. Og hvordan kan jeg så finde ud af det? Hvornår? Inde på sparenergi.dk har vi et overblik over, hvad elprisen er i det kommende døgn. Derudover er der rigtig mange elselskaber, der har lavet forskellige apps, hvor du også kan følge med i elprisen løbende. Altså hvis elprisen er nogle gange en tredjedel, hvis du kan flytte bare nogle timer. Ja. Så der kan være rigtig meget at hente ved at overveje, hvornår man bruger strømmen. Det er selvfølgelig ikke alting, man kan flytte. Altså, du vil jo gerne have varm mad, når du rent faktisk sidder ned og spiser. Men netop sådan noget som opvaskemaskine og vaskemaskine, der er rigtig mange, der også har en timerfunktion, så du kan udskyde det til elprisen er billig. Jamen, så forstår jeg bedre. Jeg var sammen med min far i går, og min stefar, han var lidt træt, fordi han havde op og vaske om natten. Men det er jo så det, der... Han har så været lidt fornuftig der. Ja. En af de ting, som vi i hvert fald tænker ret meget på, når vi går ud og lukker døren efter os, det er, at der er lys slukket alle steder. Hvor stor en betydning har det? Ja, altså tilbage i 70'erne, da vi havde oliekrisen og sidste runde af de her spareråd, der var det der med at slukke lyset jo en af de allermest prominente ting, som vi virkelig kørte ud med, og vi har alle sammen fået det banket ind, at man skal huske at slukke lyset. Hvis man har været fornuftig og fået skiftet til LED, så har det faktisk ikke den sådan helt store betydning, om man har en enkelt lampe tændt eller ej. Vi er ude i, at det måske koster 20-30 kroner om året at have sådan en lampe tændt. Så det er ikke fordi, at det er der, den helt store post er. Altså man kan sige, der er jo rigtig god fornuft i, at du ikke har tændt lys, når du går fra et rum, fordi så har du rent faktisk ikke brug for det lys mere. Så når vi taler om at slukke lyset, så er det jo primært det her med, at du kan lige så godt fjerne det her fuldstændig unødvendige energiforbrug. Og så selvfølgelig, hvis du stadig har halogenpærer, eller har nogle sparepærer faktisk også, eller bløde pærer, så er det en rigtig god idé at få dem udskiftet til LED, fordi LED har bare et langt lavere energiforbrug. Så der kan faktisk være noget at hente der, hvis du stadig har gamle pærer rundt omkring. Og så har du vel i virkeligheden måske været igennem de 4 råd? Ja, det var de 4 råd med at skrue ned for varmen, husk de gode udluftningsvaner, at spare på det varme vand, og så netop den her, tænk dit elforbrug igennem og se, hvor finder jeg en besparelse i netop mit forbrug. Mm. Og sørge for at sige, okay, bruger jeg egentlig den her kummefryser overhovedet, eller er der andre? Sluk for de apparater, du ikke har brug for. Og så naturligvis det her med, hvis du har fleksibel afregning, så også tænk over, hvornår du bruger din strøm. For der kan også være noget at hente. Og så har vi jo også, altså hvis man er interesseret i at se mere eller læse mere, så kan jeg varmt anbefale, at man går ind på sparenergi.dk. Fordi der har vi rigtig mange gode oplysninger samlet. Og vi har faktisk også en gratis borgerrådgivning, hvor man kan ringe eller skrive og få svar af en energiekspert på netop de spørgsmål, man selv har til energibesparelser. Fantastisk. Tak. Ja, selv tak. Dette er podcasten Boligkvarteret. Jeg hedder Søren Vejby, og i dag har jeg besøg af Mathilde Grøn Bjørnebo, ansvarlig for Energistyrelsens borgerrådgivning på Spar Energi. Og jeg har også besøg af Birgit Detz, kommunikationsdirektør hos Boligsiden. Birgit, lad os lige vende tilbage til dig. Der sker rigtig mange ting på boligmarkedet lige nu, og nu har du altså nogle tal med til os i dag. Kan du prøve at fortælle lidt om det? Ja, vi har dugfriske tal fra 3. kvartal, og det er jo virkelig spændende, fordi vi har i rigtig lang tid talt om, kan vide, hvornår vi kan se, at boligpriserne bliver påvirket af, at inflationen er høj, renten er steget, og energipriserne er høje. Og hvad sker der egentlig på boligmarkedet? Og nu kan vi se, at der sker noget. Ja. Det vi kan se, det er, at det er ikke bare gidsninger om priserne på boliger falder. Vi har faktisk kunne registrere, at boligpriserne er faldet. Hvis man sådan tager villa-rækkehuse og ser på prisen i 2. kvartal 2022 og i 3. kvartal 2022, jamen så er prisen på en sådan villa- og rækkehus, de er faldet med 2,7% i gennemsnit selvfølgelig. Ikke? Og lejligheder, de er faldet med 4,7%. Det er jo rigtig meget. Og så er der jo endda store geografiske forskelle. Altså hvis vi tager København, der er lejlighederne, de er faldet med mere end 8%. Ja.
alene på et kvartal. Og det bliver spændende at følge med boligmarkedet, men der kommer til at ske rigtig meget. Fordi selve prisen er ikke det eneste, vi har set. Vi kan også se, at der er ikke så mange, der har lyst til at kaste sig ud i et nyt boligkøb. Hvis vi sammenholder situationen nu med den periode, der var før coronakrisen, altså 2015 til 19, sådan i gennemsnit, der kan vi så se, at vi ligger på indeks 66, altså vi ligger væsentligt under niveaumæssigt, hvis vi måler antal handler nu i forhold til dengang. Så vi kan se, at der er sådan en tilbageholdenhed. Folk har lige meget lyst til at sætte boligen til salg, så det er der ikke nogen forskel i. Men hvis der er rigtig mange, der sætter til salg, men der er måske ikke helt så mange, der sælger, jamen så betyder det også, at det samlede udbud, altså det, man har at vælge mellem, det er også steget rigtig kraftigt og ligger nu på det samme niveau, som vi havde faktisk lige i starten af coronakrisen. Så der sker virkelig meget på boligmarkedet lige nu. Og så, the $1 million question. Er det noget, man skal købe? Vi sidder jo og kigger på huse. Det tror jeg, der er mange mennesker, der gør, også selvom man måske ikke lige har tænkt sig, at man skal ud og købe. Men så lægger man jo mærke til, at der er altså nogle priser, der falder, og de falder ret meget i forhold til, hvor de var for bare et halvt år siden. Er det godt at gå ud og købe hus nu? Jamen, der er jo ingen tvivl om, at i de områder, hvor priserne er steget meget, der ser vi også, at de er begyndt at falde meget. Så hvis man skal overveje, om man skal købe nu eller hvad, så skal man jo også se om bytteforholdet. Altså, hvad får jeg for en bolig, hvis jeg sælger det, jeg har nu, hvis man er i den situation i forhold til det, jeg skal købe? Og hvordan vil det se ud om nogle måneder? Og det kommer jo an på, hvis nu man eksempelvis bor til leje, jamen så er det måske en rigtig god idé at vente med at købe. Fordi der sker så meget på boligmarkedet, der sker så meget med renten, der sker så meget på mange fronter, så hvis man ellers kan holde ud og bo i sin lejebolig, jamen så kunne det måske være en god idé lige at se tiden en lille smule an. Hvis man vil flytte fra det ene hus til det andet hus i et sådan område, hvor man godt kan lide at bo, altså måske endda i samme kommune, jamen så er det ikke sikkert, at der er så stor forskel i bytteforholdet. Så kunne man måske lige så godt prøve at kaste sig ud i det. Ja, fordi altså det du siger, hvis jeg prøver at summere op, det er, altså det kommer også an på netop, hvad har man, og hvad får man? Og hvis de to ting egentlig minder om hinanden, så er det jo måske hip som hap, om man gør det nu eller om 6 måneder. Men hvis man virkelig siger, okay, jeg bor her, og nu skal jeg tage et spring til at flytte herover, så er der simpelthen nogle andre ting i spil. Ja, det er helt sikkert, at så skal man lige tænke over der er en masse variabler, eller en masse forhold, men de skal overveje eller genoverveje. Noget af det, der jo også er i spil lige nu, det er, at der er tale om, at inden for nogle år, der skal alle vores boliger have et vist energimærke. Der skal man jo så også overveje, hvis man nu kigger på at det ikke er noget, der er vedtaget endnu, men det er noget, man går og taler om. Og hvis det bliver til virkelighed, så betyder det, at hvis man har en bolig, der har en meget dårlig energimærke, jamen så det første, man så skal gøre, det er at kaste sig over SpareEnergi.dk for at se, jamen, hvad kan jeg gøre for at energioptimere min bolig. Det, jeg kan høre på dig, det er, at der sker rigtig meget lige nu, men det vil der også komme til at gøre i den nærmeste fremtid i hvert fald. Ja, absolut. Og vi har jo også udover alle de renter, der er stedet, og inflationen, der er stedet, og energipriser, der er stedet osv., så har vi også en lille smule usikkerhed omkring de nye ejendomsvurderinger og den nye ejendomsskat. Så der er rigtig meget at skulle forholde sig til som boligejer. Tak, Birgit Detz, som er kommunikationsdirektør for Boligsiden, for lige en opdatering af, hvad der sker på boligmarkedet lige nu. Og mange tak til dig, Mathilde Grøn Bjørnebo, som er ansvarlig for Energistyrelsens borgerrådgivning på SpareEnergi. Velbekomme. Selv tak. Jeg hedder Søren Vejby, og det her, det var endnu en udgave af podcasten Boligkvarteret. Du har lyttet til Boligkvarteret. Hvert afsnit udkommer sidste onsdag hver måned, hvor vi dykker ned i et nyt boligrelateret emne. Hvis du har ønsker eller kommentarer til podcasten, er du velkommen til at kontakte Julie Brix på brix@partnermedier.dk.